igen. Velkommen til Frida og Annas matematikbog. Part 3 simpelthen. Vi skal lære jer det sidste, nemlig at reducere sådan en lang, nej, det er ikke et regnestykke bryg, en masse brygger sat sammen. Og der kan vi jo starte med lige at inddele det, for at gøre det lidt lettere For os selv. Og det er jo her, vi bruger regnehierarkiet, hvor det jo er dividere og gange, man gør først. Og plus og minus, det er bare det til sidst. Så vi kan jo inddele i 3 minutter her. Der er det første her, og så er der anden bryg, og den sidste bryg. Det er simpelthen adskilt af plus og minus. Og så kan vi egentlig bare begynde at reducere lidt på det her, så vi kan lige lave nogle fine ud fra det her og der og her. Og vi kan starte med det midterste, fordi der er det egentlig meget simpelt. Man skal bare gange ind i brøken. Det vil sige, at vi ganger det hele tal med tælleren. Og det er kun med tælleren, det er ikke noget med nævner. Så det kommer til 2 fjerdedele. Så gør vi præcis det samme herovre, så det kommer egentlig til at hedde 87 del, men det kan vi også bare skrive som et deltal. Og så går vi i gang med det her herovre, Den er lidt sværere. hvor vi skal starte med at minuse en bryg. Og der starter vi med at finde fælles nævner, så vi, Og det gør vi jo ved at gange nævner med nævner, og nævner med den modsatte tæller her. Det er nemlig til at sige, at den her, så vi skal have så den bliver til 3 sjettedele minus 2 sjettedele. yes. Og det er så stadig over 3. Så kan man så minuse den her bryg, så det kommer til at hedde jo. Det kommer til at hedde 1 sjettedel, da vi trækker 2 og 3. Det her med, der er det. yes. 1 sjettedel divideret med 1/3 kan også skrives på en lidt anden måde. Det har vi valgt at gøre, fordi så skriver man 1 sjettedel divideret med 1/3. Sådan her. Yes. Og så kan man egentlig bare gange med et omvendt bryg. Så det vi gør, det er, at vi bytter op på bryggen, så den pludselig hedder 3 hele, og så ganger vi i stedet for. Yes. Og der er også stadig lidt på Det kommer så til at hedde 3 sjettedel plus 2 fjerdedele minus 1. og det kan man også skrive på en anden måde, man kan reducere det. Bryggen til en halv plus en halv minus 1. Og det kan så gå videre til at være, så vi kan gøre det over. Det kan så gå hen og blive 1 Er I snart færdige? minus 1. Så går hen og bliver til vores resultat. 0. Og det er så meget, vi kan reducere den. Tak for input, Gustav. Du må gerne lige komme ind og sige hej til kameraet.